Flora var en brasiliansk instrumentalgruppe bestående af 6 brasilianere og en fransk mand. I 1976 hentede jeg Bossa Nova til Danmark. Bossa Nova havde en enorm betydning for alle, for musikerne i gruppen, for mig personligt og for Danmark, publikum og danske musikere. For os i Danmark var det en kæmpe øjenåbner. Der var ingen, der havde set noget lignende før. Det var fantastisk. Julien i Paris. Jeg kunne ikke vide, at mødet ville blive et af de vigtigste i mit liv. Jeg blev venner med Julien, og da jeg tog hjem efter 3 uger, der gav han mig et tilbud, der viste sig at ændre mit liv. Han fortalte, at han havde i en instrumentalgruppe, Bossa Nova, og han ønskede, at jeg skulle booke dem i Danmark. Det lykkedes mig kort tid at booke 21 job over hele Danmark. Der var også radiooptagelse fra en koncert på Loppen ved Jens Jørgen Gjelsted og tv-optagelse ved Sten Bramsen. Jeg blev senere klar over, at de var nogle af Brasiliens bedste musikere. Først nogle år efter, at jeg fik indblik i, hvor stor betydning den turné i Danmark egentlig havde for Bossa Nova. I begyndelsen af 70'erne var det umuligt at spille den her slags musik, brasiliansk instrumentalmusik, i Brasilien. Jeg er meget taknemmelig for at have tilbrændt 3 intense måneder med Bossa Nova. Mozart Tager, han begyndte at give mig undervisning i klaver. Shurim, som blev boende i Danmark i 8 år, han gav mig simpelthen en indsigt i brasiliansk musikhistorie. Bossa Nova i øvrigt gav mig, det åbnede en ladeport for information omkring særlig brasiliansk instrumentalmusik, som jo på det tidspunkt ikke rigtig var tilgængelige andre steder. Det var fantastisk.